Nu er jeg kommet udenfor, og det er jo mega dejligt vejr. I dag i solen var det 53 grader i dag, tror jeg. Nej, det var det. Men det er ret mærkeligt, at folk kigger på mig, mens jeg filmer. Men det er fucking lige mig. Her er det rutsjebanen. Og ja, det er det. Her er den bygning, vi så i. Vi har ikke lige været et bestemt verdens. Det er fucking smart, at man skal have sådan et papir for at kunne sådan en kode. Man skal have. Jeg kan lige vise den. Og så kommer der også nogle rengøringsdamer. Og så der laver evigt mærkelige ting nogle gange. De har biler og sådan noget. Legetøjsbiler. I må gerne abonnere og like. Det må jeg rigtig gerne. Se, det er sådan en her lås. Så jeg kan se. Det er meget mørkt. Nu skal vi banke på. Så kommer hun lige med. Jeg stopper den her igen. Så vi ses. Ja.